Så tager vi bagsiden af benet. Vi starter naturligvis med effleurage. Vi varmer op, vi smører creme ind, og vi undersøger. Så glider vi ud og tager bøjesenerne ude på foden og laver nogle friktioner herude. Herefter kan vi lave nogle tryk på selv samme sener. Så glider vi ind og løfter gastrocnemius. Vi laver petrissage af gastrocnemius. Vi kan også lave en tværmassage. Inden vi går i gang med at lave friktioner med tommelfingeren, medialt her på gastrocnemius, efterfulgt lateralt, hvor vi også rammer gastrocnemius, men også rammer soleus. Så skiller vi gastrocnemius ad. Inden vi igen laver petrissage på den her måde, hvor vi løfter lægen ad. Så glider vi videre til baglåret. Fra den her position, hvor vi løfter lægen, så glider vi over og løfter baglåret i stedet. Det bliver efterfulgt af noget tværmassage af baglåret. Og efter at vi arbejder med semitendinosus og semimembranosus med vores tommelfinger her medialt, så gør vi det med biceps femoris med den anden tommelfinger. Så skiller vi musklerne ad på den her måde. Inden vi igen sådan løfter baglåret ad på den her måde. Så går vi videre med ballemuskulaturen. Og vi starter med at lave nogle cirkulationer med fingernes blommer her af gluteus maximus. Det bliver efterfulgt af nogle knofriktioner, hvor vi går i en halvcirkel for at ramme gluteus maximus fra forskellige vinkler. Så vender vi tilbage til nogle cirkler, men nogle mindre cirkler med blommerne. Lidt skarpere, lidt dybere. Og det hele afsluttes med en effleurage.